Kalder agent Hal. Gentager, kalder agent Hal. Situationen er meget kritisk. Agent Hal her. Hvad er problemet? Antonio Sotello er i gang med at stjæle VBH's programplaner. Sørg for, at han ikke får stjålet dem. Og bedst af alt, slip ud af den kloak, du er fanget i lige nu. Modtaget. Skifter slutter. Jeg skal nok også lige følge min vej ud af den her kloak her. Husk også, at det er meget vigtigt, at alle voldsscener, at du er meget atletisk. Eftersom det er vores sidste afsnit i første sæson af Agent Hal. Okay, Taria, så er vi ved at være der. Kan du høre mig? Hun er efter at du står bag ved mig. Nå, vi går op her. Det er nok den eneste mulighed for, at vi overhovedet går op. Er du sikker? Ifølge kortet, så er det altså ikke heroppe. Og desuden, vi er altså nødt til at komme ud herfra, har brugt de der pommeren til. Taria, vi klatrer op her, er det forstået? Den trappe herovre. Jeg skal lige... Sådan der. Sådan der. Taria, så op med dig. Du ved med hvor meget det larmer, når man affyrer skud ned i sådan en kloak. Og hvor meget det sviner. Op med dig, Taria. Vi er travlt. Ups! Undskyld lille rotte. Undskyld, først kommer nu. Så er jeg her. Så er jeg her. Uha. Au, for helvede i hovedet. Undskyld her, Hal. Det skal ikke ske igen. Okay, her, Hal, jeg skal lige en gang til. Hvad er det sådan helt præcis, der vi leder efter lige nu? For jeg kan selvfølgelig ikke helt forstå, hvad det er, vi leder efter. Nå, du mener som den her. Kom så. Stop lige der. Du er anholdt.